Velkommen til Geo Education. Mit navn er Jonas. Jeg vil her vise, hvordan man under emnepakker kan hente en eksisterende emnepakke i universet. Der er 2 faneblade under emnepakker. Der er skolens emnepakker, og der er universet. Under fanebladet universet kan du se de fag og de klassetrin, der er lavet emnepakker til. Hvis du f.eks. ønsker en matematikemnepakke til 9. klasse, trykker du på Find emnepakker, og her kan du så se forskellige emnepakker, du kan hente til din skole. Du kan se pakken og få en idé om, hvad den indeholder. Hvis det er den pakke, du ønsker at bruge, klikker du på Hent til skole, og den vil automatisk figurere under skolens emnepakke.